Velkommen til Stefanskirken. Påsken banker på døren, og jeg kunne godt tænke mig at fortælle om påsken igennem en af vores allerstørste salmedigter, nemlig 1600-tallets store stjerne, nemlig Thomas Kingo. Thomas Kingo, han var præst i Slangerup, og senere så blev han biskop i Odense, men han blev altså kongelig hofdigter og stod forfatter til salmebogen, som fik en lang og flot virkningshistorie i Danmark. Godt. Thomas Kingo, han var barokmenneske, og det vil sige, at han var en martret sjæl. Han havde religionskrige med i den mentale bagage. Han havde et splittet Europa, et Europa, hvor folk de var døde i krige, og man kunne ikke forvente et langt og lykkeligt liv. Man kunne forvente et hårdt liv, og man kunne forvente først at opnå den evige salighed i de himmelske haller. Jorden var hårdt arbejde. Det giver sig også udtryk i Kingos salmedigtning, især når det drejer sig om påsken, fordi påsken er passionen, påsken er lidelseshistorien, og intet sted får Kingo mere kraft i sin pen, end når han skal beskrive lidelseshistorien. Og et af de smukkeste steder, det er der, hvor han identificerer sig med disciplen Peter. Peter er jo kendt for, at efter Palme søndag, hvor Jesus er reddet ind, efter skær torsdag, hvor de har delt brødet, og Judas har forrådt Jesus, så bliver Peter den fremmeste disciple, som svigter Jesus, fornægter ham 3 gange og bryder grædende sammen. Hvordan skal det forstås, at den fremmeste disciple også er den, der svigter? Men det kan Thomas Kingo sætte sig ind i. Thomas Kingo, han har det sådan lidt, jeg er ligesom Peter. Jeg kommer også til at, altså, jeg er ikke noget godt menneske. I sidste ende, så må jeg bare trøste mig ved, at ligesom Peter blev frelst, selvom at han svigtede, så kan jeg måske også håbe på at blive frelst, ligesom Peter. Hvis bare jeg lærer at have en ydmyg sjæl og græde, ligesom Peter endte med at græde her på natten. Prøv at høre her, hvor smukt det kan gøres. Ingen højhed, ingen ære. Ingen slig fuldkommenhed kan der under solen være, at den sig forsikret ved. Mod at gøre syndefald, intet embed, intet kald, er så heldigt, at det ikke dog kan få en syndeprikke. Store helgen også haver Adams kød og klæder på, deres høje himmel gaver, de i lerkar bære må. Kom og se, hvor Peter faldt, da det om hans troskab gjaldt. Jesus, da hans løfter savner, de fløj bort som røg og avner. Han ved ilden, når han gyser, ved sig vel at gøre varm. Men Guds kærlighed dog fryser i hans hjerte, bryst og barm. Når en pige spørger ham, om han kendte det Guds lam, han 3 gange Jesus nægter, ja med menet sig forfægter, hanen galer og forkynder nattens gang. Men Peter ej kender gang i sine synder. Han er på den brede vej. Han forbander sig og svær, at ham Jesus fremmed er. Og just i hans synd og laster, Jesus øje på ham kaster. Peter, er du da en klippe, som Guds kirke bygges på? Hvor kan du da sådan klippe, og i storm ej bedre stå? Nej, hvor Jesus klippen er, og hans ord, som alting bærer, han står fast og aldrig rykkes. På hans ord, Guds kirke bygges. Ingen sorg og elende dig, o Jesus, hindre kan. Du dit øje hen vil vende på den usle faldende mand. Han og mærket, at du så alt, hvad i hans hjerte lå. Og hvad skyld der i ham findes, så dit sande ord han mindes. Han dig nægtede 3 gange og forsvor sin hjerteskud. Mine fald er også mange mod hvert lovens ord og bud, at de overløbe kan. Stjerners tal og havets vand, mund og tunge, hjerte, øje, sig fra dig til verden bøje. Vel kan jeg i synden rende som en modig hest i strid, men at jeg mig om kan vende, det formår ej al min flid. Vend dig derfor til mig så, med din nåde, at jeg må. Af dit guddoms øje skue, kraften af din nåde lue.
Peder faldt og blev oprettet ved din nåde store arm. O min Jesus, det har lettet syndestenen i min barm. Dog vil mig og ej for små i, hvor højt min synd går på. Vær med trøstens ånd til stede. Lær mig kun, som han at græde.